Det blå ringhjørne fra Rumblesport. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Caroline Møller! Ja, som ringannounceren meget rigtigt sagde, så er der en enkelt kvindekamp på programmet, og den får vi her. Og det er Caroline Møller, som kommer ind i det blå ringhjørne, eller det blå hjørne i buret i hvert fald. 28 år, 73,3 kilo, og en rekord, der hedder 0. Renegade MMA. Lige præcis, og til trods for det at 0, så kommer Caroline altså med en baggrund med en masse karate, en masse thai-boxing. Og som vi kan se i hendes ringhjørne, så har hun altså Anna Elmose med, Danmarks eneste kvindelige UFC-fighter, der har været i dem tiderne. Og hun har altså trænet hårdt op til den her kamp, og glæder sig til at træde i bur til hendes debut i aften. Aftens kvindekamp er en kvinde, eller en kamp i lightweight, altså op til 70,3 kilo. Og så skal vi over i det røde ringhjørne, mine damer og herrer, fra Renegade MMA. Giv en stor hånd til Sonja Skjøn! Og her står hun så, skal op i buret til Caroline Møller. Det er Sonja Skjøn, også fra Danmark. 173,3 kilo. Og ja, Sonja Skjøn her fra Renegade MMA i København. Teammate med Mathilde Tejlund, som vi så til sidste MMA-gala i Odense. Og hun kommer altså også i bur her til sin debut i aften. Men kommer altså med en meget stor karatebar. Hun har trænet karate i 9 år. Og har de sidste halvandet år brugt på at forberede sig til sin første MMA-gala-kamp. Og hun er altså klar til at gå ind og vise Caroline, at det er hende, der skal tage sejren i aften. Klassiske, traditionelle tjek, hurtigt overstået. Så skal de i buret. Ja, mine damer og herrer, så kom straks i det blå ringhjørne. Har Rumblesport en tidligere karate- og thai-bokser, 28 år. Giv en stor hånd til Caroline Møller! Og mine damer og herrer, i det røde ringhjørne fra Renegade MMA. Med 9 års karate-erfaring og 1,5 års MMA-erfaring, 20-årig Sonja Skjøn. Aftens kampleder til den sidste kamp her, det er Thor Sandberg. I har gennemgået reglerne. I skal beskytte jer selv altid, og I skal lytte til mig altid. Hvis I ønsker hinanden god kamp, så gør det nu. Og de sidste, det synger. Og når man sidder og måske ikke har set så meget MMA, så er det første, man tænker på her. Der er jo en masse hår at hive i. Det må man selvfølgelig ikke, men alligevel. Nej, og som vi kan se på begge kæmper, så er de begge to fjellet deres hår. Det er jo selvfølgelig for, at det her hår ikke kan være til gene for udsynet. Sonja starter her med et godt middelhit, der så bliver grebet af Caroline. Gode chances. Der bliver lagt ud med en slagfrekvens, der vinder. Det gør der helt sikkert. Gode sparring, begge kæmper igen bliver grebet her. Får altså taget Sonja ned. Så Caroline nu sidder på toppen i en åben guard. Sonja får skabt en lille smule afstand og kommer op. Skal hun passe på, at hun ikke får taget ryggen. Får rejse op og får handfightet. Gode knæ her, Caroline Møller. Sonja får venten. Igen gode knæ af Caroline. Man kan tydeligt se hendes baggrund for thai-boxing kommer til. Så er vi igen ude på afstanden. Og hun fik lige reddet stormen af Sonja Skjøn. Og der kommer hun ind og connecter meget godt. Med højre hånd her. Savner en lille smule rytme på begge kæmpere. Man kan godt se, at Sonja har den her lidt traditionelle karate-stand, hvor hun står lidt med siden til. Lidt lave parader. Den virker ikke til, hun er skræmt af Caroline Start. God højre hånd her af Sonja Skjøn. Og den kommer igen med oppekotten. Hun er rystet ganske enkelt. For venten her, får hun altså venten tilbage. Godt frontspark, Caroline Møller. Retur for Sonja Skjøn. Men altså en god exchange her for begge kæmpere.
denne forsøg her med den her lidt kraftfulde fremspring, eller Sonja Schürt med karatebarrunden, der lidt får det her, hvor de sådan lidt springer frem med deres slag. Prøver at sætte det op på den måde og bruge den base, hun har for karaten. Jeg tror ikke, at Sonja Schürt, hun skal ramme ret mange gange med slaghånden rent, fordi hun slår hårdt. Det gør hun i hvert fald. Der er connection bag. Og der rammer hun igen. Igen her, Sonja. Godt lukket, Karoline Møller. Cirka 30 sekunder tilbage. God højhånd igen. Den ryster, altså kommer en gang til. Men Sonja vælger at træde på afstand og give hende plads til måske at komme lidt ud igen, før hun angriber. Synes Sonja har fået sat sig en god aspekt. 10 sekunder tilbage af første omgang. Det er igen god højre. Ja, det holdt på afstand med frontsparket. Dem sætter hun nærmest ind nu, Sonja Schürt, efter behag. Synes, det er en rigtig, rigtig, rigtig god underholdende kamp, vi har gang i her. Flot første runde med gode changes. Man kan tydeligt se deres bagrunde fra thai-boxing og karaten, som altså kommer til udtryk i den her stand-up fight, vi har indtil videre. Kommer højre hånden og sparer det igen. Kommer højre hånden. Der kommer denne her eksplosive karate-ting frem i Sonja, når hun laver de her, hvor hun lidt sådan springer frem med højre hånd og connecter. Hun får altså ramt Karoline Møller en del gang med det her højre kryds, hun får sat op. Og hun slår altså det højre kryds, og sådan der. Set meget, meget fint. Det må man sige, hun gør. Det har hun altså fundet vejen til nu. Nå, så skal de jo finde på et eller andet over hos Karoline Møller, fordi at stå og bytte derude på midten, det kommer der ikke noget godt ud af. Nej, men jeg tænker med en Elmose i rengjørende, så har hun helt sikkert fået at vide, hvad der skal til nu for og lidt at få brudt måske den afstand, der skal være imellem dem, og komme ind og bruge hendes knæ igen. Sonja får altså connectet her igen. Flot high kick her af Sonja Schürt. Jeg savner måske godt spilling backfist der. Jeg savner måske lidt af Karoline Møller også for at have en lille smule mere ned og få paraderne op, og så måske få brugt den her time at gå frem med knæ og spark. Og Karoline Møller ryster på hovedet og siger, at hun ikke er ramt. Det plejer at være det bedste tegn på, at det har gjort lidt ondt. Det er i hvert fald et tydeligt tegn for mange, at nogle gange så ryster man af ved at lade, som om det ikke har betydet noget. Men altså, jeg savner lidt en Karoline Møller, der tager lidt mere initiativ nu. Jeg synes, hun holder så meget ud på afstanden. Sætter ikke rigtig nogen slag på hendes spark, men de kommer bare sådan lidt et spark ad gangen. Ingen kombinationer. Lidt mere flydende på det der, og så kan det være, hun kan bedre sætte tingene op med at få nogle slag på først, og så low-kigge på, eller i stedet for at sætte knæene op. Der kommer højre hånd igen fra Sonja. Så er der plads. Ja, jeg forstår ikke helt, hun prøver så mange gange med de high kick der, Nick, fordi der er meget mere effekt i hendes kryds. Nej, hun virker heller ikke helt Karoline Møller, som om hun synes, at det er super sjovt at stå derinde lige nu. Hun virker meget afvendende og ikke rigtig ved sådan helt præcis, hvordan hun skal få tingene sat op. Og det kan godt være, hun smiler, men jeg synes altså lige nu, der er det Sonja, der primært står for at levere kombinationerne. Men nu skal Sonja Schürt, du skal holde presset. Kom og hør endnu en gang. Og det er altså det, hun formår at bruge det her kraftige spring frem, hvor hun får slået et kort jab, og så træder ind over med højre hånd. Der kommer et spinnekick fra Sonja Schürt, der viser flot teknik, veludført, og rammer altså også Karoline Møller på kinden med det her spark. God højhånd igen. Da. Det kommer en gang til. 30 sekunder tilbage anden omgang. Og ingen tvivl om, at Sonja Schürt, hun kommer lige med det sidste ryg.
Den er ved at være sat op der. Den. Det er igen med et spinning backkick, der connecter, dog uden så meget kraft, 10 sekunder. Kommer igen der med en høj hånd, og så røg. Røg dommerstemmerne, skulle jeg sige, så røg klokken. Og nu er vi altså klar til tredje omgang. En lille smule frustration virker, som om vi er til sidst mellem Sonja, da Caroline rammer efter klokken lyder. Men altså et slag, der blev sat afsted lige inden, at klokken ringede. Ja, det lignede, at den var sendt afsted. Det var den. Det så sådan ud herfra, men selvfølgelig en frustration over, fordi vi ramte med et slag, der ikke der rammer efter klokken lyder. Jeg tror, vi kommer til at se den her til sidst. Men altså, man kan også se her... Det der spinning backkick, ja. Hvor hun rammer. Den sidder faktisk klokkerent på kæben. Der er måske ikke super meget kraft i den, men den rammer altså rigtig pænt. Godt sat op af Sonja Schütt, der kommer højre hånd igen. Men lige præcis der, der er... Der lige, kom det slag der. Ja, og der er lige og præcis... Og hun ved godt, hun siger faktisk også undskyld, men fed frustration stadigvæk. Og du har været altså klar til tredje omgang. Men det er lige præcis der, at Caroline Møller har noget at arbejde med. Fordi når Sonja Schütt går ind og krydser, og det gør hun godt, så går hun lige tilbage og kigger til siden. Og det er ganske enkelt en dødssynd derinde. Fordi at så er man sitting dog. Det er man, og det er jo lidt det her, karaten måske lidt er udsat for, fordi de er meget lineære i deres bevægelser frem og tilbage, ind og ud. Men lad os se nu, om Sonja bliver lidt mere ivrig for at prøve at se, om hun kan afslutte Caroline, eller nu står de lidt der og danser lidt foran hinanden. Men lad os se nu, om der ikke kommer til at komme lidt flere exchanges, i stedet for de kommer til at stå og prøve at fane lidt foran hinanden. Savner stadigvæk lidt, at Caroline kommer frem og viser, at hun gerne vil det lidt mere. Hun gerne vil tage sejren, og ikke står og afventer så meget på Sonja. Der er ingen tvivl om, at Sonjas connections med den der højre hånd, det selvfølgelig har sat sig respekt, men derfor bliver man nødt til at ville det. Der kommer igen en god højre hånd af Sonja. 1 minut ind i tredje omgang. Kommer den næste gang. Det er i hvert fald helt sikkert, den hun prøver at sætte op igen. Der kommer højre hånden. Og det er lidt den, hun har fået til at virke og få timing på. Og det er jo igen hendes baggrund fra graden, der helt tydeligt kommer frem i hende her. I den måde, hun springer frem på med den højre hånd. Og igen går Caroline Møller lige tilbage og kigger væk. Men hun følger ikke rigtig op på det, Sonja Schütt. Nej, det bliver lidt for meget ind ud, i stedet for at prøve at sætte det op, sådan, så hun bliver derinde. Og på den måde prøve at se, om hun måske kan afslutte kampen, i stedet for at lade den stå her på distancen. 50 sekunder tilbage af tredje omgang. Den connecter hun der med højre hånden. Men der er altså ikke nok power i de hænder der til Caroline, hun sætter sig på dem. Igen. Jeg savner altså lidt, at Caroline gør en lille smule mere. Jeg synes ikke rigtigt, vi heller har set. Hun snakker noget om, at hun havde arbejdet en del på sin brasilianske jiu-jitsu, men altså kampen er ikke på nogen måde kommet i antrædning til, at hun vil tage kamp på jorden. Bliver hun ramt igen her med højre hånden. 15 sekunder igen. Det er også svært for Caroline Møller. Det er svært at komme derind. Ja, det er det helt sikkert, men alligevel synes jeg stadig godt, at jeg vil have set en lille smule mere for Caroline Møller. Og der går tiden afslutning på denne her kvindekamp mellem Sonja Schütt og Caroline Møller, som jeg synes, der stod Sonja Schütt på i det meste af kampen. Ja, det kan der ikke være nogen tvivl om. Jeg vil ikke sige, at hun ramte efter behag med det kryds, men hun satte det ind. Og heldigvis er det dommerne, der skal bestemme det her, men den skulle være til at få øje på.
Jeg tror ikke, der bliver kaldt VAR. Fint overskud hos Sonja Stødt. Stærk kæmper, helt sikkert. Ja, mine damer og herrer. Aftens eneste kvindekamp gik alle tre runder. Og dommerne gav scoret kampen. Alle tre dommer scorede den 30-27. Unanimous decision. Og dermed vinder i... Det røde hjerte, mine damer og herrer, Sonja Skjøt! Alle dommer enige, Sonja Skjøt vinder alle omgange. Og det var også sådan, det var. Så står jeg her med debutant sejrsherre Sonja Skjøt med dommerstemmerne 3-0. Hvordan var det at stå i buret for første gang? Det var pissefedt. Det kan klare, at det gøres igen. Der er slet ikke noget der. Jeg vil lige sige tak til mine coaches, der har været her hele vejen. Og tak til fucking Renegade. De har der altid derude, mand. Og min familie. Det var i hvert fald en kæmpe fornøjelse for os at se dig her. Og endnu en gang tillykke med sejren. Det bliver fornøjelse at se dig i buret igen en anden gang.